Det her foredrag, det handler om dokumentation, og det er man det er at rent faktisk få noget fornøjelse ud af at lave sin dokumentation. For mig at se, jeg kan egentlig godt lide at dokumentere ting, men det stinker, at den ryger ud af synk med den kode, man har, og det bliver sjældent læst. Altså det bliver sådan en dokumentation, det bliver sådan en sideløbende aktivitet, hvilket jeg egentlig synes er ærgerligt. Og det er, kan man sige, det vi gør i dag, normalt, når vi skriver programmer, det er sådan hernede af, der har vi en masse, vi har noget teknologi, som har noget syntaks og noget semantik, og det er der nogen, der hjælper os med at overholde. Der er nogle oversættere, og der er forskellige metoder til at gøre det. Men lige så snart vi begynder at skrive vores programmer, så blader vi noget ovenpå det. Så har vi har et logisk flow, det der inde i vores hoveder, som vi får kodet ned i vores Java eller .NET, eller hvad det nu er, vi får kodet. Og typisk er det jo, i hvert fald når jeg koder noget, så er det på tværs af rigtig mange teknologier. Så flowet er ikke bare nede i nogle Java-klasser eller et eller andet. Det er ude i blandt mange forskellige komponenter. Så har vi nogle forudsætninger for, at tingene kan virke. Det skriver man typisk ned i noget dokumentation. Hvis du vil have mit system til at virke, så skal du installere det og det og det, og gøre sådan og sådan og sådan, og så skal du være på den og den arkitektur, og bla bla bla. Det er alt sammen noget, som ligesom det ligger uden for det, vi normalt tjekker med vores værktøjer. Så har vi en masse konventioner, og de er jo dejlige, fordi det gør det nemmere at overskue, hvordan koden hænger sammen. Det kender I jo. Men det er alt sammen noget, der ligger uden for, altså over den blå her, så ligger det uden for det, vi normalt bruger værktøjer til at verificere. Og det er det, som jeg gerne vil snakke om i dag. Det her, det er ikke et nyt koncept. Det er kommet igennem tiden på forskellige måder. Jeg tror, Knut, jeg ved ikke, om han var den første, men det kunne han meget vel være. En gang i 80'erne, der foreslog han literate programming, hvor han flettede dokumentation og kode sammen i et sprog, som man kan se dernede på. Herpå, så selve sproget, det var sådan lidt BDD-agtigt blandet med noget kode og nogle makroer, og det blev så genereret ud i tech til selve dokumentationen, den skriftlige dokumentation og nogle Pascal-programmer. Og så havde så på den måde hang det sammen, og det fik han til at virke, og der blev lavet nogle proof of concept. Ja, den er sej nok, ikke? Altså, så det var 1984 det her, så skulle han vælge et eller andet, som ikke var brugt endnu. Web. Cool nok, ikke? Så det var den gang. Så, det, der også var det sjove ved det var, at hvis jeg må... Ja, endelig. Så prøvede han også at sige, jamen, den rækkefølge, du skriver, det er en kode i, den rækkefølge, du er nødt til at dokumentere i, bør ikke at være ens, og det her værktøj, den måde, han lavede det på, der var det lavet til, at du ligesom kunne styre begge dele på en gang. Så du skal ligesom forestille dig, at i stedet for at du koder, og du laver Java-doc, så laver du et Word-dokument med noget Java-kode i. Og så det Java-kode, du skriver ind i et Word-dokument, det kan så blive samlet, og så kan det bygge. Altså det kan blive extracted ud af dit dokument, så man vender det hele på hovedet, så man skriver ikke kommentarer i koden, man skriver kode i dokumentationen. Mm. Det var sådan en tanke. Ja. Og det virkede rent faktisk. Nej, det blev implementeret på Stanford i noget test. Altså det virkede rent faktisk. Der er flere, der har været efter det. Hunt og Thomas, de skrev en fantastisk bog engang, The Pragmatic Programmer, hvor de fortæller om kan man sige, det er 30-40 gode bud for programmører. Jeg kan varmt anbefale bogen. En af dem, det er No Broken Windows. Det handler om den ordleje, den udspiller sig fra et psykologistudie, hvor der var nogen et sted i USA, der stillede en bil i et meget betændt kvarter, og så lod de den stå der, og der skete ingenting. Og så prøvede de at lige knalde ruden i bilen i det samme kvarter, og så gik der ganske kort tid, og så, det er ikke det rigtige billede, men der gik ganske kort tid, og så var bilen skrællet, der var blevet brudt ind i den, hjulene var blevet pillet af, og så videre, så videre, så videre. Og det handler om, pointen i det er, at hvis du først åbner lidt op for elendigheden, altså hvis du først
tillader din kode eller dit system at have huller, jamen så bliver det ligesom, jamen det er jo alligevel fucked det her. Altså, så jeg kan ikke gøre noget ved det, nu kører jeg bare videre ned ad den sti. Han siger også, at der er noget med, han kommer med et meget sjovt eksempel med hvordan man koger frøer. Det gør man, altså hvis du bare hælder dem ned i kogende vand, så springer de op igen. Så tricket er, at du putter dem i lunkent vand, og så koger du dem lige så stille og roligt. For så opdager man ikke, kan man sige, hvad der sker. Altså man opdager ikke, at situationen omkring en, den er katastrofal. Altså, og det handler lidt om, at man skal hæve sig op i helikopteren, og så kigge på sit softwareprojekt. Altså lad være med at kigge herned, fordi det er ikke hernede. Altså du kan ikke se, at du er ved at blive kogt hernede, det kan du heroppe. Og det bliver du både nødt til at se og nødt til at respektere. Han har i den bog, der er et ret fedt beskrivelse af et live-projekt, hvor de får overbevist kunden om, at de ting, de i kontrakten binder sig til at levere, at det bliver, det tager de rent faktisk, kan man sige, de laver decideret datastruktur i kontrakten, som de oversætter direkte ind i koden. Og det betyder så, at når kunden skriver noget nyt ind i kontrakten, jamen så er der en til en med, hvad der rent faktisk, hvad systemet funktionelt gør. Så der er vi ude i BDD fra helvede her, ikke? Men det lykkedes rent faktisk, og det var en succes at gøre det her. BDD, det er jo lidt nyere i det. Jeg ved faktisk ikke, hvornår det kommer. Der har jeg skrevet, jeg ved sgu ikke, hvad der fandt på det. North er det første, jeg har fundet. Men det er tilbage i starten af hvad hedder det, 2000. Og det er jo også lidt derhen af, at man prøver at koble ens dokumentation med ens kode, eller i hvert fald ens test med ens kode. Der er mange måder, man kan gøre det her på. Det er ikke så vigtigt med teknologierne. Det vi kommer til at sejle lidt rundt om her, det er noget plant UML og noget Gradle og sådan noget, men det er ikke det væsentlige i det. Det væsentlige, det er, at man nogle teknikker til, hvordan man kan koble sin dokumentation og sin kode, og sin verifikation af, at tingene virker med den måde, man dokumenterer det på. Og det kommer jeg med nogle forskellige eksempler på. Så nu skal det her nok gå rigtig galt. Nå, det her det er Plant UML. Tager lige en primer her til jer. Det er deres hovedside, og den viser, at man kan lave forskellige typer diagrammer. Og et diagram ser sådan der ud. Og så skriver man det i sådan noget her. Det er tekst. Så det er til at have med at gøre det her, ikke? Der er noget tekst. Skide godt. Den har nogle forskellige, man kan lave tilstandsdiagram, flows, swim lanes, alle de der ting, vi kender fra standarddiagrammer. Det er meget cool. Ups. Skal vi se her. Skal vi ikke lave en spoiler her alt for hurtigt? Jeg ser hen på noget kode, som først bliver relevant om lidt. Sådan der. Ja. Så flot. Sådan der. Det var ikke det, vi ville. Kan man se. Det er IntelliJ, det er et IDE, og den har, det har faktisk det er faktisk understøttelse for Plant UML. Bummelummelum. Et eller andet sted hernede af, der burde være... Der. Plant UML file. Jeg vil gerne lave en file af en art. Og jeg vil gerne lave en sequence, som hedder et eller andet. Blum. Der, det var dem, vi kender. Vi så ude på hovedsiden der, og det her, det skal vi måske lige se, om vi kan gøre en lille smule mindre. Eller jeg skal se, om jeg kan gøre det en lille smule mindre. I værste fald kan du genstarte den, det er fordi, den samler ikke op, at du har skiftet det. Nej, det prøver jeg lige at genstarte ham her. Smuk. Just restart.
Nå, det man kan, altså det man kan bruge det her til, og nu er det jo nogle simple diagrammer, men det er godt at bruge til, det er i dialogen omkring, hvordan man modellerer systemer, der kan man man snakker om det, forestiller vi sidder i et projektlokale, sidder og snakker om et eller andet flowdiagram, eller et softwareobjektdiagram, eller noget andet, og så tegner man det på tavlen. Der er det også en mulighed, at man tager det her, og så siger, jamen, den kan faktisk finde ud af at tegne det her nede, som I kan se, ikke? Og sige, lad os lave et eller andet, lad os sige, at vi har en, nu skal vi snakke om Vault, eller Vaults generelt, ikke? Vault Manager, vi har en actor, der hedder en Vault Manager, og så har vi et Vault, det er sådan noget sikkerhedsteknologi. Vault gør nogle forskellige ting. Kan man sige, der kunne man begynde at snakke om, I kan se, at begynder at komme nogle diagrammer frem hernede. Det ser sådan der ud. Skal jeg lige se. Ups, manager. Det har en vis syntaks, det her. Man kan diskutere, hvordan man laver et eller andet. Som I kan se, det er rimeligt til at forstå. Man kan læse sig frem til syntaksen ret hurtigt. Nu springer jeg lige en lille smule i det. Det er sådan tv-køkkenagtigt. Så dut. Her der har jeg siddet og skrevet lidt i det. Så hvis I kigger der, så har jeg lavet en lille titel, og jeg har defineret nogle aktører deroppe i teksten. Og hvis I kigger lidt hernede, så kan man se, om der bliver lavet nogle funktionskald. Og så sker der noget, og der er lidt forklaring i det. Man siger, okay, vi har en Vault, det er sådan en secrets-maskine. Man kan initialisere den. Man kan gøre nogle forskellige ting med den. Så hvis I kender den type teknologier, ikke fordi det er vigtigt, men ideen er, at, eller I skal forestille jer, at vi sidder og diskuterer, hvordan vi skal bruge den her teknologi, og så vil vi gerne dokumentere det, og det gør vi ved at sidde og snakke os frem til det, og så skriver vi ned, jamen det er det her, der sker. Vi initialiserer sådan en sikkerhedsmaskine, og så får vi et antal nøgler tilbage, hemmelige nøgler, der bliver distribueret på en skærm. De skal fysisk distribueres af et menneske til et andet menneske. Og det er det, vi skriver ned her. Og så siger vi, jamen, der sker nogle forskellige ting. Så forestiller jeg i det her, jamen, så er det en del af jeres softwareproces. Og så når I er færdige med det her, og det er jo dejligt, så committer de i det. Ups. Bum. Og putter og refererer til det ned i jeres readme-fil. Og så siger jeg, okay, her, vi bruger Vault, og så har vi det samme diagram, som vi har diskuteret ud fra, der er committet ned i source-repositoriet. Så de der to hænger sammen. Det er jo meget fint lille trick. Så. I det projekt, jeg sidder i lige nu, der bruger vi Gradle. Og Gradle er fantastisk dims, men den til forskel fra Maven, så har den ikke en fast struktur for, hvordan man udtrykker deploy og build og alt sådan noget. Det skal man ligesom selv opfinde, og det er også fint nok. Men de her strukturer kan blive meget komplekse at finde ud af. Så det vi har gjort i det projekt, det er, at vi har defineret semantisk, vi har snakket os frem til at sige, at vi vil gerne, når vi bygger software, vi bygger ret mange forskellige projekter, så skal vi være enige om, hvad det betyder, når vi skriver clean, build, test, deploy, publish, document, verify osv. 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 Sådan en masse logiske ting, der sker i koden, skal vi blive enige om. Og den enkelte programmør eller den enkelte ansvarlig for en område skal så definere, jamen, hvad er det så for min teknologi, der sker, når jeg bygger den, eller når jeg tester den, eller når jeg publicerer den til andre mennesker. Og det er sådan meget konkret.
eller det er sådan meget, det er meget specifikt for alle mulige teknologier og kan være meget, meget svært at gennemskue. Så det, vi har gjort der for at undgå det, eller for at gøre det til at have med at gøre og kan man sige kommunikere, hvad det er, man udtrykker. Det er, at vi har skrevet en lille, parser, som parser Gradles interne kontrolstruktur. Og det er det lille stykke kode, I ser her. Det er noget, jeg har skrevet. Jeg kan godt lide, der er lange metodenavne, så man kan se, hvad fanden det er, tingene gør. Så den her, den parser kodefiler. Nej, det er den forkerte. skal vi se en gang her. Det er den her over. Dut. Her. Denne her, den... der kan I se meget tydeligt, hvad det er, den gør. Det er sådan en meget, meget, meget primitiv dims her. Den sprøjter sådan en UML-fil ud, og så tager den fat i Gradles interne datastruktur og siger, jamen, hvad for nogle tasks sidder det i Gradle, afhænger af hvad? Og så tegner den dem. Og hvorfor er det fedt? Nu vil vi se en gang her. Som en del af bygget af det her projekt, så bliver der også genereret de filer, jeg står og taler om. Det sker helt automatisk, at den lige kører de her parser igennem, og så ud fra datastrukturerne projektet, jamen så tegner den det, vi har gang i. Og her der er den lille fætter, jeg har tegnet her. Og hvis I ser her, det her det er Gradle-byggetræet for den her, et subdel af det her projekt. Altså, I kan godt se, der sker en masse ting, og det er ret komplekst i virkeligheden, hvad der sker. Hvis man skal læse sig til det her, så skal du læse ned i Build Gradle-filer og se, hvordan de her tasks er defineret, og hvordan de er sat op til at afhænge af hinanden, implicit eller eksplicit. Det kan være ekstremt komplekst. Så et alternativ til det, det er at køre den her, det er altså 100 linjer kode eller sådan noget, der genererer det her i task UML, som fortæller, at for, nu tager jeg et eller andet her, lad os se en gang, at hvis jeg sidder og skriver noget Vagrant-teknologi, det er noget, der bygger virtuelle kasser. Når jeg publicerer sådan en virtuel kasse, så afhænger det, så bliver jeg nødt til at bygge den først, og for at bygge den. Når jeg bygger den, så skal jeg, for at publicere den, så skal jeg assemble den. Det svarer til det skridt i Java, der hedder, at man laver en jar-fil. Og for at gøre det, så bygger jeg en Vagrant-boks. Så det er, altså kan man sige, hvis vi lige sætter teknologien til side, skidt med, hvad Vagrant er, så selve det, at man kan visualisere det her på en måde, som er noget mere, i mine øjne i hvert fald, noget mere tilgængelig end og skulle sidde og læse en masse byggefiler igennem. Det synes jeg er en stærk ting. At få det her med ind i sit projekt, så når man vil forstå, hvad der sker, når tingene bliver bygget, noget andet har bygget, jamen så kan du klikke på et stykke dokumentation og se det, og det hænger 100% sammen med der, hvor koden er. PT. Et andet eksempel her. Lad os se. Det var den, vi havde før. I det projekt. Den opgave, jeg sidder og løser lige nu, det er en testopgave. Det vi gør, det er, at vi bygger nogle store
forholdsvis store klostre af virtuelle maskiner, og de virtuelle maskiner, de bliver bygget i lag. Det tager at bygge de her virtuelle maskiner. Der er en masse software stakket ovenpå. Det svarer lidt til Docker, det er bare i virtuelle maskiner. At bygge de maskiner, det tager utrolig lang tid. Det kan tage mange timer. Og vi vil gerne sikre, at vi kan fange fejl undervejs. Og vi vil gerne kunne, kan man sige, bygge nogle af lagene i en version, og så putte en ny version ovenpå på et tidspunkt. Så vi kan teste nye versioner af software, uden at skulle bygge mere end af stakken, end allerhøjst nødvendigt. Så vi kan holde vores byggetider ned fra 5 timer til 10 minutter, 20 minutter. Det er sådan, måden det er kodet på, det er også forholdsvis komplekst. Det er nogle Vagrant-filer. Vagrant svarer lidt til Docker, bare de virtuelle maskiner. De skal bygges på en speciel måde. De hænger sammen med nogle Gradle-byggefiler, der skal se ud på en bestemt måde. De hænger sammen med nogle test-definitioner, som sørger for, at tingene bliver testet i de rigtige niveauer. Det er forholdsvis komplekst. Det er det, som er det logiske flow og ideen i selve det her softwarekompleks. Det er ikke ideen, at I skal forstå det. Mit budskab er, at det er en kompleks ting, og det er det, som er virkeligheden, når man laver kode, det er, at det bliver meget komplekst. Og den egentlige funktionalitet i koden, det er ikke det, der ligger nede i din Java-klasse, eller whatever-klasse, det er, hvordan det spiller sammen med rigtig mange andre komponenter, hvad der er logikken i det. Fordi der er en masse konventioner i det her, og fordi det er strengt logisk, for det er kode, altså det er strengt logisk, tingene hænger sammen på en bestemt måde, der er en masse konventioner omkring navngivning. Fordi det er sådan, så kan man sige, rent faktisk parse koden igennem, og så se, at de her ting hænger sammen. Og det er det, der sker her i det her trin. Det er endnu en dims, som genererer noget dokumentation. Den kigger rent faktisk på koden. Og lige her, der laver den så den sjove ting, jamen siger man, hvis de datastrukturer, jeg laver her, hænger de sammen med virkeligheden, og ellers så dør jeg. Altså, så kaster den en exception til brugeren og siger, prøv at høre, der din kode er fucked. Det går ikke, det her. Og det er sådan meget simpelt, men det, der i virkeligheden sker der, det er, at hvis du ikke kan bygge din dokumentation, så er din kode knækket. For så er der noget galt. Så er dine konventioner ikke overholdt. Så her, der er sådan en lille bitte ting, hvor du kaster en lille exception, og så siger vi, jamen nu bliver du nødt til at stoppe, for du har ikke overholdt alle de regler, du selv har sat op. Og den her sidste, den genererer så, kan man sige, billedet af, hvordan ser tingene ud lige nu, som også bliver committet ind i Git, så man kan se det. Lad os prøve at se den her lille fætter her. Og igen, jeg forventer ikke, at... Bum. Det var ikke det, jeg ville. Det tør jeg ikke. Lad os lige se ham her. Smak. Okay. Så. Det er klart, det kan ikke stå alene det her. Der er også noget tekst. Nu forklarer jeg lige, hvad der sker for jer. Ideen er, at vi har nogle test-plugins. Et test-plugin er en suite af tests, som man kan eksekvere på et givet tidspunkt i den her lavdelte opbygning af nogle virtuelle maskiner. Og det, den her viser, det er, at det der test-plugin, det bliver afviklet på den her boks og på den der boks. Så den der tester den der. Så viser det et arvehierarki af bokse her. Og helt groft, så har vi en basisboks, som er en Ubuntu-kasse med nogle specifikationer, og så lægger vi noget software på. Det er det samme software, men i to forskellige, altså samme funktionelle software, men i to forskellige versioner. Og igen, samme software stak i to forskellige versioner, som så bliver testet. Altså det her bliver testet af det plugin, der ender deroppe. Den her bliver testet af det plugin, der hænder deroppe. Den her bliver testet af det plugin, der er deroppe. Og de der to, de rammer op i det samme plugins. Så de samme, skal man sige, funktionelle test-plugins, de kan blive brugt til at blive testet på alle mulige forskellige niveauer.
her der er jeg så skruet lidt op for det, og så har jeg sagt, jamen her logisk set ind i koden, konventionelt ind i koden, der bliver det her, der står her, de relevante filer for arvning, de er defineret i den der fil. Og de relevante filer for at hive testplugins, de er defineret i den der fil. Og det her, det hænger sammen med koden, så når jeg putter nye kasser på, jamen så udvider det her diagram sig, og det bliver knaldet ind i hvad hedder det, revisionskontrol. Hvorfor ser det ud, som om det er tegnet i hånden? Det er, fordi jeg har skrevet handwritten på over i min generator her, skal du se. Det kan man... Jeg har ikke bekymret mig så meget om kan man sige layoutet her. Der. Man kan lave alle mulige fine ting. Man kan tegne, filene kan få farver, og de der små mænd kan få blive glade, og alt muligt mærkeligt. Det har jeg ikke gjort noget ud af. Jeg har bare slået pile og streger. Jeg er sådan set ligeglad med resten. Men ideen er, at ligesom her, der er checks på, at hvis ikke de konventioner, som gør, at jeg kan tegne det der strukturerede diagram, de bliver overholdt, så dør kodegenereringen, og så dør din kode. Så virker tingene ikke. Det er et andet lille trick, som jeg synes er meget fedt. Så nu viser jeg en ting mere, som også er et eksempel på, hvordan man kan gøre sådan nogle ting her. Og det er for prerequisites, altså forudsætninger for det her, virker. Det her det er noget, der skal kunne køre på en udviklermaskine eller på en CI-maskine et eller andet sted. Og for at det kan køre, så skal der være noget software tilgængeligt på maskinen. Det er fair nok. Og det er så beskrevet her. Bla bla. Hvad er det her for noget? Jamen sådan en maskine her, den skal kunne sådan og sådan, og der er en liste af software, du skal have defineret på maskinen. Den er her. Sådan der. Du skal have de her forskellige værktøjer installeret. Og det er jo fint nok. Det tager vi altså ikke... Nå ja, herregud. Men det, der i virkeligheden sker her, eller måden, det der bliver lavet på, det er, at den tekst, vi ser, altså det der lille link, jeg klikkede på nede i min Markdown-fil, det linker til en anden Markdown-fil, som bliver committet ind i version control, og den Markdown-fil, den bliver genereret ud fra de Gradle-tasks, som køre på maskinen og sikre sig, at der er installeret den software, jeg skal bruge. Det vil sige, at det er det samme. Altså, så hvis jeg tænder min software, så fortæller den mig, hov, du mangler det her stykke. Eller hvis jeg prøver at afvikle mit stykke software på en eller anden maskine, så fortæller den mig, det her det virker ikke, fordi du mangler det her stykke. Prerequisite. Og hvis jeg tager mig sammen og læser min dokumentation, så står der det samme. Det er det samme. Der er en helt tæt sammenhæng mellem dem. Mellem de to ting. Så. Det er det, der er. Det er det, jeg har til jer i dag med kode. Jeg kunne godt tænke mig, at vi snakkede lidt om, hvad I tænker omkring det her. Om det er noget i... i det hele taget, hvad I tænker. Hvor meget arbejde kræver det at vedligeholde det og sætte det op? Afhængig af, hvor komplekst du gør det. Hvis man ikke synes, det er en hobby og er specialist. Ja. Ja. Altså, det der med prerequisites, det sidste eksempel, det er PRLet. Det der med den kæmpe komplekse graf med Gradle-fidusen, det var PRLet. Fordi Gradle er, altså jeg er nede og arbejder på de der datastrukturer. Man skal selvfølgelig vide, at Gradle er. Den her... Hvad skal jeg lige se en gang? Skal jeg lige vise jer den anden her? Ja, den der, den var svær. Den var svær at lave. Altså, fordi det er jo ligesom, det er en masse ting. Altså, vedligeholdsmæssigt, det skulle meget gerne være let, når det først er skrevet. Med mindre jeg ændrer på konventionerne i min kode, altså i mit design, så bliver jeg nødt til at lave det her om. Så tager det tid. Det her var svært at lave, for der har jeg jo i virkeligheden siddet og kodet alt min implicite... konventioner og logik og hele lortet, det har jeg kodet ned i en parser, ikke? En lille parser.
som er skrevet med regulære udtryk, altså så det er jo til at håndtere, men stadigvæk, ikke? Det tager tid. Så jeg vil sige, der er et trade-off. Helt klart der. Jakob? Et helt lavpraktisk spørgsmål, kan man, hvis du har skrevet nogle Java-klasser, som jeg jo ynder, er der så noget, der gør, at jeg kan få spyttet noget plant UML, der afspejler, hvilken klasse de har over Java-klasser? Ja. Der er, altså jeg ved ikke om den, jeg tror ikke den kan gøre det direkte med klassediagrammerne, men du kan udtrykke det eksplicit. Altså du kan skrive dit plant UML, hvad kan man sige, inde i din Java-kode, inde i kommentarerne i Java-koden, der kan du skrive den, det der plant UML. Jeg kan lige finde det frem, syntaksaløje. Ja. Jeg mener, meget af strukturen er der jo allerede givet, at her er en klasse, og den arver fra en anden klasse, og den har fem attributter og tre metoder og sådan noget, ikke også? Altså, det burde man jo kunne ekstrahere, altså præcis ligesom du laver refleksion på alt muligt andet. Så. Det burde man kunne gøre, ja. Jeg ved ikke, om der findes teknologi til det, men jeg ved, at plant UML i sig selv, og jeg tror også, at Javadoc-generatorerne, de gør, at du ville kunne skrive inde i din Java-kode, i en kommentar, der ville du kunne skrive noget som det her. Og det ville så blive samlet op af plant og blive proppet ind i din Java-kode, ikke? Så du får et diagram derinde. Jesper? Man kan også sige, det her det går jo meget op mod sådan noget, som Unix-filosofien også ved at dele det op i klare ting. Fordi det egentlig handler om, det som du snakker om, det er jo sådan set parse Java-koden. Det kan du gøre ved at hente eller bruge en Java-parse eller udvikle en, så du f.eks. kan bruge et projekt, der hedder Antler, som har stort set en fuld grammatik for Java. Så kan du parse Java-koden, og i det skal du så lave noget, der emitter noget, der den her plant-UML, som sagt. Mm. Og så kører du plant-UML, så du har sådan ligesom en kæde af små programmer, der ordner hver ting for sig. Yeah. Det er jo det, der gør det så stærkt faktisk, det er, at du skal egentlig bare finde ud af, hvor meget skal der til for at oversætte mit kildemateriale til noget, som plant UML forstår. Yeah. Det kunne være, at der er nogen, der har prøvet det her i et projekt og sagt, at vi gjorde det her, og vi er stensikre på, at det var indsatsen værd, også efter 5 års vedligehold. Det er det, der er. Tror du på det? Altså, jeg tror på den del, der hedder, altså det der med at verificere, at tingene er, som det skal være, det tror jeg på, at man gør i kode. Det har ikke en skid at gøre med plant UML, men det har noget at gøre med, at du, lad os sige, du skal bruge nogle secrets, når du knalder en eller anden kommando af, og det gør du ved, at du lige sætter nogle environment-variable. Og hvis du glemmer det, så er der et eller andet, der dør nede af down the road, ikke? Og lige at sætte et check op, før du overhovedet går i gang, har jeg implementeret det der, og så dør din kode der. Det kan betale sig. Og det er jo, altså sådan nogle prerequisites, har du også kodet ind her, altså hvor du siger, jamen, en del, lad os sige, at du som koder i det her projekt, jeg beder dig om at skrive et nyt plugin der. Der vil du nok lige tænke, fuck, lige til at starte med i hvert fald. Men den, hvad, hvis du, når du gør det, og når du laver en fejl, så vil den kode, der genererer det, der kommer ud og fortæller dig, prøv at høre, du har ikke overholdt konventionerne i det her. Det kan ret hurtigt betale sig. Altså selv for mig, som har skrevet det selv, der er det jo en ro for mig, at jeg lige får tjekket igennem, at når jeg gør det, at jeg så også har gjort det, sådan som jeg rent faktisk selv har besluttet, at det skal fungere. Ikke? Ja, så jeg synes, det. Altså jeg startede i det små og har haft glæde af det, ikke? Og så har jeg bygget lidt ovenpå, og så har jeg givet den lidt gas her. Det der med linksene, det var noget, jeg lavede til i dag, fordi okay, fuck det, nu er jeg så god til det, nu gør jeg det lige, ikke? Så kan I se lidt med noget gas på. Kasper? Undskyld, Sten? Ja. Jeg sidder ikke længe. Ja, undskyld. Det er jo en kommentar til Jacob. I stedet for at generere klassediagram, så er det faktisk rigtig godt til at beskrive essensen af design eller arkitektur. Fordi hvis du genererer det, det findes der jo masser af værktøjer til at gøre i dag, så får du så er det mere sådan en regulær dokumentation, ikke? Så er det tit noget, jeg har smidt væk bagefter. Men det er rigtig, rigtig velegnet til
processen, hvor man skal arbejde sig helt på design eller noget. Perfekt tekst, og det bliver også meget kompakt syntaks, og det laver nogle rimelig pæne, altså det er sgu pænere sat op, end jeg selv kunne gøre det, ikke? Ja, og det er meget ordentligt. Jo. Ja, altså det der, det kan man, når man lige har det på, så kan du sidde og skrive det der i hånden i samarbejdssituation uden problemer. Det er ikke svært. Hvis det? Altså hvis I kører safe, vi har arter, og der er en tendens hos os til, at vi skal blive bedre inden for arten til at kunne hjælpe hinanden. Og det er et stort problem, at de enkelte teams, at de vedligeholder deres kode, deres repositories og deres hele møllen med at kunne hjælpe andet team. Der er ligesom sådan en bakke, vi skal over. Hvordan sætter vi vores applikation op til at køre lokalt til lokal udvikling? Der ser jeg en stor styrke i, at vi kan... Den er måske ikke direkte bundet til koden, men alene det at kunne komme et skridt videre i at kunne dokumentere, så vi dokumenterer i vores repository nede i readme.md-filen, at vi kan dænke den op med noget fra planen, du har meldt og få lavet noget abstraktion over, hvad er det for en applikation, vi har med at gøre. I øjeblikket der dokumenterer vi noget på conference, og det er lidt hønende, ikke? Altså, omvendt, hvis du kun kender til repository, skal du også vide, at du skal trække ud for at kunne finde readme-filen, ikke? Men i hele taget, så det tror jeg, vi kan blive bedre til hos os. Altså, at vi beder de enkelte teams om at vedligeholde et minimum sæt af dokumentation, der skal afspejle virkeligheden, ikke? Altså, og det skal selvfølgelig løbende ajourføres med de ændringer, der måtte være i applikationen. Der tror jeg, vi vil være stærkt værktøj til at bruge det. Ja. Det er interessant det der med, hvordan man kobler Confluence med andet, altså ja. Den der, den, ja, Jesper? Nå, undskyld Kasper, det er, du tog hånden ned på et tidspunkt, så det var simpelthen, det var ved at koldbrænde der. Men så Kasper, så er vi inde. Jeg har brugt nogle, altså jeg tror, at den her plantudmeld, den arbejder ovenpå et værktøj, der hedder GraphWiz, og det har jeg brugt en del. Og GraphWiz er ikke lige så avanceret i de skabeloner, man har som her. Men jeg har brugt det på to forskellige måder. Den ene måde, jeg har brugt det på, det har været til, hvis jeg arbejder på noget meget kompliceret data, så har jeg i min kode nemt kunne outputte, igennem min kode, der arbejder på noget kompliceret data, så hver enkelt kodestum har noget lokal data, der er relativt simpelt måske, så kan jeg dumpe det ned i en tekstfil løbende, hvad det egentlig er, jeg gør, og så bagefter så har jeg en visualisering af det komplicerede data, som jeg arbejdede på. Så det er ikke så meget at beskrive en statisk struktur, det er mere at beskrive en dynamisk struktur. Jeg havde også en anden gang, hvor vi fandt ud af den måde at serialisere objekter på. Der var det meget hurtigere at lave sin egen serializer, end at bruge standard indbygget .NET serializeren. Og så kom vi ud til en kunde, nu skulle vi lige lægge det her på, og så sagde den, der er cirkulære referencer i datastrukturen. Og det var flere hundrede klasser. Men så lavede jeg bare det, at når den serialiserede, så mens den serialiserede, så skrev den ned, hvor den handler, hvem dens parents var. Og hvis navnene matcher, som du også viste før, så kan den selv finde ud af at få bilen. Ja, lige præcis. Så er det sådan ret simpelt at forstå, hvad er det egentlig for noget data, og hvor er det egentlig, der kunne være cirkulære referencer på efter, hvor er egentlig topknuden i det der, hvad er det så, vi lige skal fjerne. Ja. Det andet, jeg har prøvet at bruge det til, det har været at beskrive arkitektur sådan helt overordnet. Hvad for nogle microservices har vi dem, altså en tæt knyttet med dem. Men der kommer man ud i, som du også snakker om, det kommer nemt til at have for mange kasser lige pludselig, hvis du har et diagram med 1500 kasser. Så er det svært at forstå tingene. Og tit så har du også lyst til at sige, at de her skal være sammen, og de her skal være sammen, men et eller andet sted konceptuelt, så er det her lidt det samme område, så de må også gerne lidt stå sammen. Og så drukner sådan noget med flere views hen over det samme, eller sådan et eller andet. Ja. Og næste gang du genererer diagrammet, så kan den finde på at bytte rundt på det hele, fordi den, hvis du ikke har lavet nok specifikationer, og du har skrevet nogle nye klasser, eller nye kasser, der hedder noget med ABC, eller andet, eller noget med DEF, så kan dit billede se helt anderledes ud næste gang. Det er rigtigt, ja. Så det, jeg tror, det er den her mængde, men der måske er rådet regler, hvis der er for meget, så kan det være svært at bruge. Men det kan være godt til din godt. Ja. Mads? Har I prøvet at bruge UML til at beskrive lidt mere use case baseret? Altså, hvorfor og hvordan bliver det anvendt, det her kode? Eller, altså sådan lige niveauet over kode dokumentation, men også op i sådan dokumentation og anvendelse? Ikke i det her projekt, nej. Altså selve plant-UML, som Kasper siger, det er ovenpå på dot, GraphSuite og dot, dot. Det har et use case, altså det er en af den type diagrammer, man kan lave af use cases. Så det vil være nemt at beskrive. Ja, det tror jeg, den har. Ikke? Så det vil være nemt at gøre. Jeg har ikke prøvet det her. Der er tilgangen her, det er, at selve kodeklasserne, de bliver testet. Og det bliver testet i Spock, som er Gherkin
baseret, ikke? Så, der, så når jeg skriver et eller andet, jamen, så skriver jeg, laver jeg nogle cases på, hvordan anvender du det her? Altså som programmør, der kan du så se i testen, sådan her bliver min klasse taget op, og sådan her bliver den aktiveret og konfigureret, ikke? Det var bare en kommentar til tidligere, med om det rent faktisk virker i et eller andet projekt. Jeg vil sige, jeg har ikke genereret grafer som sådan, men princippet i og for sig er det samme, fordi det er jo noget af det, som du også nævnte først i præsentationen. Det handler i og for sig om, at hvis man laver det her som en helt separat ting, tegner sine grafer ind i et eller andet program, så har de en tendens til ligesom at falde ud af trit med virkeligheden. Fordi det er to kilder, der skal matche op, og det gør de bare sjældent, når der lige er en deadline, eller der skal lige pushes et hurtigt fix eller et eller andet. Og vi havde noget lignende, hvor at vi faktisk havde en struktur, og ud fra den læste jeg ind, og så omformede vi det, og egentlig emittede ikke en syntaks til grafer, men faktisk bare en syntaks til nogle konfigurationsfiler, som de her applikationer skulle have. Og så indførte vi samtidig også muligheden for ligesom at arve og komponere fra forskellige kilder osv. osv. Men det kan du tage så langt, som du vil. Men vi skulle faktisk bruge det her, fordi at vi havde utrolig mange fejl, når vi leverede vores applikation med ret mange konfigurationsfiler. Der havde vi ret mange fejl, fordi at ikke altid var konfigurationsfilerne alle sammen, ikke altid stemte de alle sammen korrekt overens. Så ved at føre det op til det punkt, hvor du kun har én kilde, og det er den ene sandhed, du skal vedligeholde, og ud fra den kommer alle de andre artefakter, om du vil. Det har jeg i hvert fald erfaring med. Det har virket rigtig godt. Det har reduceret noget, der tog som regel en uges QA ned til det er der. Ja. Ja, vi skal til at runde af. Jeg synes, Jan, du har nogle gode pointer, fordi det er jo dyrt det her. Hvordan skal man forsvare det? Og der skal man selvfølgelig tænke på pengene, ikke? Men så vil jeg også lige lede jeres tanker tilbage på det der billede med frøerne. Der er en afvejning, ikke? Det er jo det, man gør. Det er jo det, man gør. Godt, jamen så tak for jeres ører. Ja, tak for oplægget.